Men om Fontainebleau kan man jo ellers sige, at det har jo spillet en rolle i fransk historie. Der er i virkeligheden ligget et slot her, eller der har ligget en bygning her i mere end 800 år. Der har faktisk ligget et kloster i mange år. Det slot, som man ser i dag, det er bygget under den store renaissancekonge i Frankrig, ham der hedder François Ier. Det er også ham, der er ophavsmand bag mange af de store slotte nede i Loire, for eksempel Chambord og et til os. Nej, jo, Chenonceau også. Ellers så er det her sted jo meget berømt for forskellige ting. Man kan ikke zoome, når man optager. Napoleon var meget begejstret for at opholde sig her. Der er utallige museer i det her slot. Det er ikke lige så stort som Versailles, men der er så mange museer i, så man kan slet ikke se det til. Men der er altså det, som giver måske et meget godt indtryk af det her slots storhed, det er de her Les Grands Appartements, som ligger derinde, som er sådan meget monumentale, store lejligheder. Og så er det, der kan man blandt andet se den her Napoleons tronsal. Napoleon han yndede gerne at bo her, når han ellers var hjemme. Det var han jo ikke så tit. Han var jo ganske meget på farten, som vi ved, med de her mange slag rundt omkring, når vi besøger. Han var lige til morgen, der er meget bekendt, det er ikke rigtigt, der markerede nogle af de her slag på Invalides. Men altså, når han nu var hjemme, så holdt han ofte til her sammen med sin frue, nemlig Joséphine. Han skrev til en lindingkøb. Ne vous lavez pas, je reviens. Jeg kunne godt lide sådan lidt stærke følelser. Ja. Stærke dunste. Ja. Men altså... Sig noget mere! Ja, jeg skal prøve at sige noget mere. Slottet er altså, som bekendt fra renaissancen med senere udvidelser. Nogle af de mere berømte ting med sådan visuelle karakter, udover jeg nævnte de her museer, der er Grands Appartements og Appartement de Napoleon. Der er også et kinesisk museum, skal jeg sige. Og så er der her foran museet, den vi står for, det er den her trappe,